Tænk lige tilbage på sidste gang, du var sammen med familien. Hvad lavede I der? Var det noget, der gjorde alle glade? Var I, havde det sjovt? Fik I grin af hinanden? Fik I udfordret hinanden? Fik I grin af hinandens fjolligheder? Var der nogen, som viste, at hvor dygtige de var? Nogle gange så mangler vi som familie, når vi er sammen, en måde, hvor vi alle sammen kan have det sjovt sammen, og hvor vi alligevel kan få lov at drille hinanden, og alligevel også at arbejde med de ting, vi er gode til. Og ved du, det er faktisk noget af det, brætspil er rigtig gode til. Så næste gang du skal være sammen med din familie, måske mangler du en gave til dem, så vil jeg anbefale dig at prøve at tage det her spil med. King of Tokyo. Det er lige blevet kåret til årets familiespil her i Danmark, og det er der en god grund til. Prøv at se med her. King of Tokyo tager Yahtzee, som vi kender i forvejen, hvor man bare slår med nogle hvide terninger og prøver at få lavet nogle par, eller hvad man ellers lige kan, bruger den samme mekanisme, og i stedet for at lade det handle om, hvem der først bliver det sidste monster, som indtager Tokyo, eller det mest berygtede monster, som har lavet mest ravage, og dermed bliver mest kendt, præcis ved at bruge de mekanismer, vi allerede kender i forvejen, med at slå med terninger, og lade nogle af dem blive stået tilbage, og så slå om 3 gange, præcis som vi kender. Og i stedet for hvide terninger, som ikke siger særlig meget, og aldrig nogensinde ville få os op af stolen, så får vi lov i stedet for at lege, at vi er sådan nogle her monster her. Og jeg kan bare sige allerede, min 4-årige søn, han har ikke brug for mere spil end det her. Og det er stadigvæk sjovt, selvom man er over 30, at få lov at lave sjov med de andre, fordi man nu har givet dem en ordentlig skalle med ens terninger. Og det er godt fundet på, og det giver en masse god interaktion. Og det viser netop, at brætspil ikke behøver at være svære for os at være involverende, men at det handler meget om et rigtig godt tema, som giver os lov til at grine og græde med hinanden og lave sjov med hinanden. Og det er noget af det, Tokyo kan. Du skal prøve at se lidt mere om præcis, hvordan det fungerer. Den første ting, du skal gøre, når du skal i gang, det er at finde ud af, hvorfor et monster du gerne vil være. Og der handler det om at finde ud af, hvad for en synes du er sejest. Og det er selvfølgelig cyberbonding, synes jeg. Så den vælger jeg. Og så tager jeg så den spillerplade, der hører med til cyberbondingen. Og der starter man ud med at sørge for, at man har 10 liv, og at man har 0 i berømmelse. Og udfordringen er som sagt, enten at få alle andre ned på 0 i liv, eller få sig selv op på 20 i berømmelse. Og hvordan gør man så det? Jamen det gør man ved at spille en omgang Yahtzee stille og roligt derudad. Når det er min tur, så tager jeg terningerne, og så slår jeg med dem, og vælger dem, jeg godt kunne tænke mig at beholde. Og så slår jeg med de resterende, vælger dem, jeg gerne vil beholde, og slår en sidste gang, og så har jeg mit resultat, og så finder man så ud af, hvad man kan bruge dem til. Og hvad er det så, man kan bruge dem til? Jo, men på den ene side, så kan man bruge de her hænder, de her klor, til at slå på alle de andre monstre. Og så mister de liv. Har du selv mistet liv, jamen så kan du bruge hjerterne til at få dit eget liv tilbage igen. Og hvis du kan få 3 ens af et tal, for eksempel 3 toer, jamen så kan du få lov at få 2 berømmelse op her, så du er tættere på at være det mest berømte monster. Og den sidste ting, der kan være, at man kan få på de her terninger, det er, at man kan få sådan nogle her lyn. Og lyn, for hver lyn du får, så får du mulighed for at tage sådan en energikube her. Og når din tur er slut, så kan du spendere de her energikuber på kort. Og der er altid 3 kort fremme fra en kæmpe bunke, som gør, at spillet hele tiden føles frisk. Men uden at gøre det mere besværligt, fordi der er faktisk kun 3 kort fremme ad gangen, så man behøver ikke bekymre sig om en hel masse forskellige mærkelige kort. Men kortene er faktisk ret seje, fordi det gør, at lige pludselig så har du ikke bare en generisk cyberbonding. Måske betaler du 4 af de her energikuber, og så kan din cyberbonding spyde med ild. Hvilket bare betyder, at så giver den altid en ekstra skade, når den slår. Det kan også være, at du køber dig til, at den nu er en planteæder, og dermed får den en berømmelse, hver gang den ikke slår på nogen. Og de to passer tydeligvis ikke særlig godt sammen, men det viser også, at der er mange forskellige måder at spille spillet på, og det er rigtig godt, fordi man behøver ikke at være aggressiv og have lyst til at give hinanden en ordentlig grok for at kunne spille spillet. Man kan også spille
simpelthen for at få den højeste berømmelse. Der er dog lige det, at man skal passe lidt på, hvis ikke man slår efter hinanden, fordi der vil altid være et monster, som er inde i Tokyo, og de andre står så udenfor, og det er egentlig det, brættet bliver brugt til. Hvem er inde, og hvem er ude. Og den, som er inde i Tokyo, får hele tiden berømmelse for at være derinde. Hver gang det er hans tur, får han 2 berømmelser. Det lyder måske ikke meget, men det er faktisk ret meget. Og til gengæld kan han også, når han slår, så rammer han alle dem, som er udenfor. Til stor frustration for dem, der er ude. Til gengæld, alle dem, der er udenfor, når de slår, så rammer de kun den, der er herinde. Så man er lige lidt i farezonen, når man er herinde også. Og det skaber noget af den dynamik, som man vender tilbage til gang efter gang. Hvad er det nu lige, det rigtige valg er? Og det kan måske igen være svært at se, hvor er de svære valg i det her spil? Hvad er det, der gør det sjovt for andre end 4-årige, som synes, det er interessant at kigge på monsterne? Jamen det er det faktisk, fordi at det kan være enormt svært, at når du har slået, hvad skal du så vælge efter? Jeg fik allerede 2 træer. Bare 1 træer mere, så kunne jeg få mig 3 point mere, og jeg er faktisk måske foran en nu på berømmelse, så det ville være godt at få. Men ham, der står herinde, han sidder også og får en masse point, måske på at slå på ham. Men det kunne være, at når jeg slog på ham, så trak han sig ud af Tokyo, og så var det en selv, der ryger ind i stedet for. Og har jeg egentlig nok energi til det? Jeg burde måske faktisk, det var måske egentlig min oprindelige plan at tage en masse hjerter. Så som I kan se, så er der masser af valg, der skal træffes. Og det giver en fantastisk energi og glæde og masser af ting at holde hinanden med, når man pludselig kan få lov at slå den ud, som lige var ved at vinde, eller skynde sig at tage sejren for ham, som ellers har slået på en hel masse af de andre. Som du forhåbentlig har gættet, så er jeg helt vild med King of Tokyo. Jeg synes, det er et spil, som både formår at være et venligt familiespil, hvor børn ned til 7-8 års alderen kan have det sjovt at være med, blive begejstret og få lov at banke sin mor, eller lære at bruge terningerne på en god måde. Og samtidig så er det også et spil, som fungerer rigtig godt med folk, som ikke er vant til at spille store spil, eller ikke gider at høre på mange regler. Fordi det alligevel er et spil, som har noget dybde, og som er involverende, fordi temaet bare er sjovt. Det får bare en til at grine, og det får en til at komme med mærkelige udbrud, fordi man nu synes, man er sej, eller man har gjort et eller andet, eller grine, fordi ens monster nu har udviklet sig til at have et ekstra hoved, spy med ild og være fredselskende på samme tid. Det skaber bare en masse sjove situationer. Og så er der også kommet en udvidelse til den, som gør, at de enkelte monstre de opfører sig på forskellige måder, hvis man gerne vil have lidt mere til indhold på sigt. Og det har faktisk lige vundet guldbrikken, den danske brætspilspris, så der er faktisk ikke nogen god grund til at lade være med at købe det. Det koster 250 kroner eller 300 kroner, alt efter hvor du finder den henne af. Så køb det. Gør din familie glade, giv en god julegave, og kom i gang med at spille, fordi når vi er sammen, også som spil, så lærer vi en masse omkring hinanden at kende. Vi får lov at opleve hinandens på en mere bred måde, flere sider, og vi har det bare sjovt sammen. Så King of Tokyo, go buy it.